Hej, og velkommen derude i stuerne. Pukke og jeg, vi har faktisk snakket om, at det kunne være rigtig spændende at lave en... Vi snakker om, hvor mange fantastiske mennesker, vi egentlig har fået lov til at møde igennem det her program. Det er helt vildt. Altså, hold op, hvad der ikke findes. Altså, også hjælpeformer, hvor folk kan hjælpe på kryds og tværs, og super seje, inspirerende mennesker. Man kan tit gå og forestille sig, at man ved en masse om verden. Ja. Men når man kommer ind bag ved facaden, så... Og skal bruge... Ja. Så ved man ingenting. Nej, og så lærer man en masse. Ja. Jeg synes, at vi er super heldige, Puk, at vi har det her job her. At vi har fået lov til at møde de her mennesker. Mm-hmm. Og nogle af dem kan være, vi inviterer tilbage i studiet. Det har vi gjort med et par stykker. Mm-hmm. Som er mere at fortælle, fordi vi kan jo blive ved med at snakke. Ja. Ja. Jeg snakker ikke så meget. Det er dig. Jo, når kameraet ikke er tændt, så er Puk en... jeg tror bare, du er lidt generet. Ja. Ikke når du først glemmer kameraet, det kan jeg se, når jeg sidder og redigerer dem, så går snakken. Ja. Ja. Det kan jeg godt. Altså, så skulle I se Puk i byen. Så er der bassarm. Det der, hvor jeg tænker, jeg troede ikke, jeg var sådan et, hvad jeg tænker. Ja, det blev du overrasket for. Gang i dig, Puk. Men, nå, det skal vi ikke snakke om. Jo, det skal vi. Nej. Men hvad har vi lavet nu? Vi har lavet tv i snart i måske 3 år, tror jeg. Ja. Yeah. Vi startede jo inden... Ja. Inden vi fik den her bevilling, der startede vi jo med at være ude og filme i marken. Ja. Fuldstændig helt grøn. Ja, og blank og alting. Det altså, var helt forfærdeligt, men det blev faktisk vi fik det efter. Det blev derefter, men vi lærte. Ja, og vi lærte hele tiden. Vi lærte hele tiden. Ja. Lige nu kører vi også med helt nye lydsystem. Ja, så vi krydser fingre. Vi håber på, at der er lyd på. Vi har lige fået nye mixer. Ja. Så vi holder vejret og satser. Mm. Det kan man blive nødt til. Også sådan en lokal tv, det er jo sådan meget... hvis det ikke virker, så find en vej. Ja. Be creative. Altså, vi prøvede det sidste gang, der havde vi besøg af Lissen. Ja. Og hun var fra? Det var fra? Det var noget med, hun ville have lavet et hospice her i Kolding. Og der sker det, da Lissen kommer her, og det er der, hvor vi skal være kreative. Super sød dame, der står klar og parat, og hun er så høflig. Og vi vil gerne have, at tingene er klar, når folk kommer. Men det var det ikke. Nej, fordi der faktisk ikke rigtig noget, der virkede. Der var et eller andet, der var gået galt med vores mixer i hvert fald. Ja. Og så er vi nødt til at lave det hele med ét kamera. Ja. Og vi har egentlig 3 kameraer, vi kan sætte i gang. Men for at snakke om den tid der, hvor vi havde 1 kamera, fordi den første gut... Ja, det var jo også... Der var vi ude at filme i marken. Ja. Vi var op, så det første program, vi nogensinde lavede, det var Haunted Castle. Ja. Med vi farede rundt med kamera. Ja. Og vi, havde ikke forstand på lyd eller noget som helst. Ja. Det knoklede du også længe med. Man tror, det er et løgn, hvor lang tid det tager at redigere sådan noget. Ja. Og så når man heller ikke kender redigeringsprogrammet. Det skulle man også lige lære først. Ja. Det skulle man også lige sætte sig i. Ja. Men det blev sådan noget med nogle bøjede vinkler, men det var også et af dine helt tossede... Ja, det var helt skørt. Det var helt skørt. Ja, fordi altså, Puk og jeg, vi gik jo rundt som forsøgskaniner og skulle både filme og... Og snakke med folk og lige finde ud af, hvor der var... Ja, forskrækkes. Altså, det var jo et sted, hvor du skulle blive forskrækket og se og opleve en masse ting. Ja, og så fordi, at kameraet skal bruge lys, så det var faktisk ikke så... fordi vi havde alt det lys på, kan du huske, at vi skulle... Det var ikke så godt. Den her havde jeg ikke lige... Det var super spændende og sådan noget, og... men det var svært at lære. Ja, det var det. Men vi skulle have gået turen inden, så vi ligesom kendte ruten. Yeah. Og vidste, hvornår at vi skulle være overrasket, og hvornår, fordi... Ja. Men vi gjorde det. Vi gjorde det. Og hold op, hvor har vi grint. Mm-hmm. Vi har også været med at filme på Dotea. Ja, du var til noget prøve eller sådan noget, var det ikke det? Vi stod og dansede eller sådan noget. Når de... Nå, jeg kan bare huske, at vi var med at filme dem, og så har vi været nede og filme på Nikolaj, det der Hollywood-show, hvor der var faktisk noget, de er altså super brillante, dem der ikke kender det her, altså de fleste ved godt, hvad det her Oscar-show er, men de holder decideret de her Oscar-nights, hvor folk simpelthen kommer i galatøj og klæder sig ud som movie stars. Ja. Og der fandt vi ud af, at Puk hun faktisk ligner, kan I se det? Hvem er det, ligner Puk? Det gør du. Nej. Jo. Meryl Streep. Meryl Streep. Der var sådan en stor posterplakat dernede. Det havde du meget sjovt med, ja. Ja. Men altså, det er virkelig gennemført, det de laver dernede. Altså, man skal ikke tage fejl de der Oscar night, de laver, eller Oscar aften, hvor folk virkelig går all in. Det er sådan en helt klientel, og det er for alle. Ja, ja. Det var faktisk meget fint. Ja, så der er lækker mad og champagne, og så sidder folk jo derinde virkelig pænt interesseret. Pænt klædt på. Og... Ja. Ja. Sindssygt fedt. Oplevelse. Men det var vi nede i film også.
Så og så har vi ikke været så meget ude. Jo, så filmede vi e-sport. Ja, det er rigtigt. Ja, så var vi... Nogle unge fyre, der lærer at spille Fortnite. Fortnite, ja. Og der fik vi inviteret de her, fordi der var den her Fortnite-dans, det vidste jeg ikke. Men du havde lidt forstand jeg på den. Jeg havde forstand på den, ja. For du har en søn, der var på den. Så er det jo det, jeg dansede, når jeg er i byen. Nej, det passer ikke. Tomer, puk, hun lavede den her. Fortnite-dans. Ja. Jeg vidste ikke, at der var noget med noget. Nej, nej. Det var godt nok, så de kunne bevæge sig lidt, de unge mennesker også. Ja, for vi fik dem til at løbe op og ned ad trappen. Men det skulle de faktisk i forhold til træneren, fordi de måtte ikke sidde stille hele tiden, så skulle de lige lave en tur op og ned. Og så aftalte vi med, at når de kom op, så skulle de lige lave en Fortnite-dans. Og det gik de rigtig meget op i. Ja, det var så fint. Og vi fik noget forståelse omkring LAN-party, for jeg troede, det var sådan noget, hvor man skulle tage et LAN med. Men det var noget helt andet. Så, vi er blevet rigtig kloge her de sidste 3 år. Lidt mere end før. Vi lærer noget nyt i hvert fald. Ja, det gør vi. Og mennesker. Det er spændende. Ja. Jens, tænker du, at de her unge mennesker kan gå ind og blive lidt dovne og sidde ved en computer og få lidt vægtproblemer og sådan hen ad vejen? Altså ved os, der gør vi det. Vi er jo kun en gang i ugen, så det jeg kan gøre, det er, at jeg et par gange i vores træninger siger til dem, at nu skal de lige op og stå, og så skal de ud og løbe. Vi ligger op på anden etage, så vi har lige nogle trapper, de kan løbe op og ned af. Så det gør vi her. Emil, du er hjælpetræner herom. Ja. Hvordan bliver man det i så ung en alder? Det var min talentspejder, Trine. Jeg skulle have et eller andet at lave i fritiden, og så fandt hun hernede, og fordi at jeg også godt kunne finde ud af Fortnite, så prøvede jeg lige en første gang, og så fangede det mig bare, så ja, så er jeg her nu. Så er du simpelthen blevet rigtig god til at danse og sådan noget, og træne de andre, jeg danser om? Lige præcis. Det er nemlig det. Det er det, det er det, jeg træner af, ja. Ja. Hvad laver du? Jeg spiller Fortnite. Forstyrrer vi dig? Ja. Meget slemt? Nej. Okay. Hvad elsker du så meget ved det her spil her? Det er, at man kan se i spillet, at der er våben på farverne, fordi det gør det lettere at se, ja, hvad for nogle våben, der er gode, og så er det bare sjovt. Fordi det er bare okay. Det er ikke dansen, der sådan tiltrækker dig? Nej. Nej? Det er det ikke. Vil du ikke vise os din lille dans? Her? Ja, eller live. Det kan jeg godt. Det er flot. Vi håber, der er nogle talentspejder ude, der får øje på dig. Jeg har hørt, der er blevet et marked for sådan noget, hvad hedder det, dans inden for det her også. Ja, det er der. Så har vi været ude og filme IQ Miller. Det er rigtigt. Ja. En YouTuber, ja, som har sådan et kæmpe sted, hvor de sælger tøj, det her, hvad det hedder, First Grade. Ja, ja. First Grade. Det var sådan noget meget ungdomligt noget jo. Ja, totalt hiphop. Ja. Altså lige til os. Ja. Og de havde haft sådan et YouTube-studie derude, det fik vi også filmet og set, og der var sgu meget sjovt derude. Ja. Og det har vi været, altså vi har været sådan on and off ude, men det var sådan før vi sådan rigtig startede med studiet. Ja. Og apropos det her med kamera, fordi vi har jo normalt 3-4 kameraer, som vi kan sådan skifte imellem, og det giver jo selvfølgelig lidt liv. Mm. Ham mangler vi ham, der sætter bag pulten, for det er mig. Det er pultdamen, eller det er klipperen. Det er pultdamen, det er sådan her. Og lys og lyd. Ja, ja, ja. Men den første, jeg havde i studiet, der var du faktisk ikke her. Eller du var her, men du var ikke i studiet. Men det var, fordi jeg havde inviteret den her fantastiske gut, John Smith. Det er rigtigt. Ja. Den nailed du lige selv. John og jeg, vi fik en fantastisk snak. Ja. Og han er simpelthen, altså, jeg har jo set John som teenager, hvor vi har været nede i byen og fest og fejre, og han spiller jo simpelthen så godt musik, og jeg husker ham kun fra det billede, jeg har aldrig snakket med ham før, og tænkte, hvem er han egentlig?
Og han fortæller jo den her fantastiske fortælling om, om sig selv og sit liv, og hvor fedt det har været, hvor spændende og sjovt, mm-hmm. men også bagsiden af medaljen. Yeah. Og, og gik ind i en meget personlig fortælling om sit liv, og han havde det her restless legs, som, som havde ødelagt rigtig meget for ham, for ham, men han fandt sådan den positive version af tingene. Mm. Og der kan jeg huske, at opstillingen var, at der havde vi én grovæg. Det var meget grovt indlæg. Ja, og vi havde ét kamera. Og hvad John ikke vidste, det var jo, at vi havde en grovæg, så han kom med en god trøje. Og vi har faktisk ikke rigtig noget pynt eller noget som helst. Og det er rigtig synd, fordi at det, det er et super godt program. Gå ind og se det med John, John Smith. Mm. Det første program, som jeg har lavet i studiet. Ja. Nogensinde. Og det var en, altså, en rigtig fin menneskelig fortælling. Og, og John, han har uddannet sig som terapeut sidenhen. Og har et helt andet liv i dag. Han spiller stadig musik. Mm. Jeg synes, jeg har set, han spiller nu her. Rundt omkring, kan det passe? Jamen, han har lavet nogle små velgørenhedskoncerter. Ja. Faktisk nogle stuekoncerter, der er sådan noget med, hvor man kan invitere en kunstner hjem i stuen. Det får man ikke noget for, men fordi man har lyst ja. Til at glæde folk. Hyggeligt. Ja. Så det var en god udsendelse. Det var mm. lidt synd, at, at programmet det skulle det have klædt ham bedre. Ja, det er vores skyld. Ja. Vi havde ikke andet på det tidspunkt. Men tak for det, John, i hvert fald. Hvad havde vi så gang i? Ja, så kom der alle det studie-tv også. Så havde vi jo. Hvor alle vi har alle mulige hjælpegrupper og alt muligt. Så havde vi håndlæsere. Håndlæser havde vi også, ja. Ja, og det var Katrine McQuaid. Ja, det er rigtigt. Yes, og der sad der vi her. Der blev vi læst begge to, ja. Ja, og det var super spændende, fordi det var det med, at hun var så åben, så vi kunne få lov til at spørge mm-hmm. frit. Kan du huske det? Ja, det var meget sjovt. Hvad var det, vi fik at vide nogle ting? Og det var noget med, hun kunne læse både i. Hun kunne lave sådan en hånd. Vi skulle tegne på sin hånd. Ja, ja. Og så lavede hun, så lavede hun lidt eller andet med den bagefter. Sådan figurer. Ja, det var meget sjovt. Det var super skægt. Ja. Og lidt over i sådan spirituelle verden også. Var det ikke sådan noget? Jo. Det er ved at være lang tid siden, og ja. Nu kommer sådan, den rækker ikke så godt. Men det var en, det var et interessant program at lave. Ja. For vi får også lov til at prøve de her ting. Ja. Det er super ja, hypnose har vi også haft ind. Ja, for så kommer Tony Lebel. Ja. Super flink gut også, og mega herlig, og helt vildt naturlig gut, mm-hmm. ikke? Og der prøvede vi jo begge to hypnose. Ja. Hvad var der sket der? Vi skulle prøve en eller anden øvelse, et eller andet med, med hånden, der bliver tung. Ja. Armen eller benet? Jeg havde benet, ja. Ja. Mm. Det kunne vi jo godt mærke begge to. Mm. Og vi snakkede meget om det der med, om det var det der sådan show, teater, eller hvad det var for noget. Altså, om, eller hvor, ja. Hvor virkelig er det? Og hvad gør hypnose og sådan noget? Det fortalte han jo så fint. Og han har jo den her rolige facon ja. At fortælle på. Så. Det, jeg synes, var mest interessant at sige, det var det der selvhypnose. Det er det der, når man ligger og kører bil, og lige pludselig tænker man bare, Gud, er jeg nået så langt? Mm. Og det er sådan en selvhypnose, hvor man selv er i bevidsthed, men er der ikke alligevel? Mm. Det synes jeg var vildt. Det synes jeg var faktisk lidt vildt. Ja. Men han hypnotiserer også folk, han har jo sådan et center, jeg tror det er Sønderjylland, hvor han virkelig hjælper folk med mange ting. De får angst til traumer, til alt muligt. Halløj, har en super dygtig gut. Mm. Var han vandet til det første frø, der har gjort folk angste? Ja. Det synes jeg var lidt, det var lidt sjovt at tænke på, at det var det, man gjorde. Ja. Lige arbejder sig ind, og så lige tager frø ud. Ja. Som har sået den der angst. Det synes jeg var rigtig fint. Velkommen til. Tak skal du have. Tony. Ja. Du er hypnotisør. Ja. Og du har sagt ja til at komme her og fortælle os om hypnose. Ja. Vil du ikke sådan fortælle sådan i ja, sådan helt ned i de helt små grove træk, der, hvad betyder hypnose? Hvad betyder hypnose? Ja. Altså hypnose betyder egentlig græsk og betyder søvn. Søvn? Ja, men ham, der opfandt det, James Braid, han blev klar over, at det faktisk ikke var særlig heldigt, fordi det var ikke søvn. Så han ville gerne have lavet det om til monoideisme. Altså, at man har fokus på én idé. Mm. Alt sin opmærksomhed rettet på én idé. Det er i virkeligheden, hvad hypnose det er. Du kan prøve sådan lige en gang at læne dig frem en gang, og så sådan forestille dig, at din fod dernede, vi giver dig lov til at forestille dig, at din fod, din højre fod, at den sådan sidder fast nede i gulvet, men du skal lige beslutte dig for først, på hvilken måde sidder den fast? Er den støbt fast? Er den svejset fast? Er den boltet fast? Prøv lige at forestille dig, hvordan vil den være? Hvordan vil den sidde fast nede i gulvet? Det er tung cement, der er størknet. Tung cement. Prøv at give dig lov til at forestille dig. Tung cement. Og når det er så tung cement, så er du helt sikker på, at du ikke kan løfte din fod. Så prøv lige at løfte din fod.
Jeg troede godt, jeg kunne. Ja. Jeg troede faktisk godt, at jeg tænkte, at den er, jeg kan godt løfte, men mit ben er meget, meget tungt. Ja, ja. Det var så fint. Ja, så havde vi jo, apropos angst, så havde vi jo Sisse. Mm. Med de her mange grin her, hvor Sisse led jo angst og var inde i studiet og fortælle... Ja, nogle oplevelser, hun havde haft noget med noget flyver og noget. Ja, fobier og sådan noget, og ude i ørkenen, altså de største skrækker og sådan noget. Ja. Men, og hun var jo blomsterbinder og lavede de her store, flotte buketter. Mm. Man snakker om angst og det her med at være et ung menneske med angst og på vej ud af medicin og sådan noget. Ja. Jeg ved, i dag der har hun et barn, og hun har det sindssygt godt. Mm. Men det var en super fin fortælling, og der kom, altså vi har jo oplevet mange gange over, at der kommer nogle grineanfald. Mm. Det må man sige. Hun kan simpelthen ikke styre sig. Nej, men vi vælger nogle gange at tage dem med, for man også kan se, at det er så menneskeligt, jo, ikke? Jo, fordi at det er tragikomisk, og det er jo ikke, fordi vi synes, at angst er sjovt. Det synes Sisse jo heller ikke. Jeg har selv haft angst. Mm. Men det er, fordi man nogle gange sådan kan høre der kan komme nogle skøre sætninger, og man bare tænker, what? Også en skør fortælling, man er kommet over et eller andet forfærdeligt, men selve billedet er helt skørt. Ja, men det kender man jo. Det var en super fin fortælling. Og så havde vi ham med den unge gut. Jeg husker, hvad han hedder, men det her nydelige, nydelige ansigt, som også fortalte om angst. Ja. Hvad er der nede? Han hedder Kasper eller sådan noget. Jeg kan huske hans kæreste, hun var helt sød. Hun kom med ind også. Han var vildt sød. Ja. Altså, han holdt jo foredrag. Ja, han var ude og holdt foredrag, ja. Og han havde haft det der, han virkelig, virkelig været hæmmet af angst. Man havde fået hjælp og kæmpe støtte og sådan noget. Og det var også en rigtig fin fortælling for ham. Mm. Også omkring de her foredrag og det at sidde i et studie, hvis man har haft sådan en social angst og sådan noget, lige pludselig sidder der. Ja, det er helt vildt. Ja. Det er sejt. Så nu kommer det. Der var, vi har jo haft, hvad hedder han, var det Frederik med tics? Den lille gut med tics? Ja. Jeg kan huske, hvad han hedder Frederik. Alexander, tror jeg han Alexander, ja. Som tegnede den her bog her om en lille gut, for han 11-12 år. Ja. Som var inde i studiet sammen med sin mor og fortalte om det her med, hvordan det var at have Tourette. Mm. Eller jeg blev hele tiden irettesat, fordi det hedder Tourette. Jeg kan ikke helt huske, hvordan man udtaler det. Nej, det er faktisk ikke. Men super sej gut, altså, der kommer herind og fortæller os noget om. Og det har været svært for sådan en ung fyr. Ja, er du så? Ja, men både høre morens og version omkring, hvordan hun havde ligesom fundet noget støtte til ham, og hvordan de håndterede det, og frygt, og hvad hvis det har lyst op over. Ja. Og så guttens egne fortællinger. Det var så fint. Ja. Der har vi så mange gode mennesker herinde. Virkelig. Hvor vi har fået lov til at spørge sådan en bagved. Ja. Altså, og nogle gange så klipper vi nogle ting ud, fordi der kan også være noget, som er ekstremt privat, hvor vi så laver en lille fin aftale om, det tager vi så lige ud, ikke? Ja. Fordi vi spørger meget, de er ikke derovre. Ja. Hvem har vi så haft? Vi har simpelthen haft så mange. Det er fordi, jeg prøver sådan lidt at se, om jeg kan finde den kronologiske, men det kan jeg ikke. Nej, det er helt umuligt. Vi har haft nogle hjælpegrupper. Nogle fede hjælpegrupper. Ja. Og vi ville have tænkt på, fordi mange af dem, de går lidt igen, hvordan man så kan kontakte den og den og den. Men den er altså, vi har ikke helt fundet den lavet, den røde tråd endnu, men nej, det kommer. Og det er Pugs fine idé, hvor vi vil lave sådan crime wall. Knap så meget crime. Men, ja. Men sådan, hvem gør hvad, og hvem tager man fat i? Ja. Men vi har lavet en liste, Pug, om. Kan du se, hvad der står? Oh, ja. Får vi lige, skal vi lige tage sådan lidt hurtigt? Jamen, prøv at tage en af gangen, så lad os prøve at se, om vi har... Vi har haft offerrådgivning inden. Ja. Og det var de her... Var det ikke to i studiet, der fortalte en politibetjent, ikke? Ja. Og en social... eller andet. To helt vildt cool mennesker, som... jeg troede jo, at offerrådgivning, det der med, at vi snakker om, fordi hvem gider være et offer? Altså, det er fordi, man frygter at være et offer, men der er faktisk døgn. Kontakt. Ja. Og det var, hvad var det, de sagde, nogle fede ordsprog omkring der med, at det var også for pårørende, altså pårørendes offer. Og der kunne man ikke, det er jo ikke nok, fordi jeg troede, det var en telefonsamtale, men man kunne også få en mentor, og man kunne få støtte og behandling og blive fulgt. Ja, simpelthen få hjælp til det, man synes er uretfærdigt for sin nabo, eller hvad man nu kan sige. Og det var meget bredere, end man forestillede sig. Det var helt vildt, ja. Super fedt. Ja. Mm. For en morfar. Ja, og der havde vi den her gut. Var han ikke også politibetjent? Hvad tror jeg? Jeg er ikke helt sikker. men der var et eller andet med, ja. Men den her gut, at det er en forening, hvor man kan få sådan en form for en bedsteforælder, sådan en reservebedsteforælder, til at støtte det her unge menneske eller barn. Ja. Jeg ved ikke, om man behøver at være udsat. Jeg kan ikke helt huske det.
Det tænker jeg ikke. Jeg tror, at dem, som havde behov... Ja, jeg tror bare, et behov, hvis man var kommet til byen, og man manglede sine bedsteforældre. Ja. Eller... Det kunne være noget med lektier, det kunne være noget med, hvis man skulle gå til en sport, og man ligesom kunne blive fulgt derhen, eller i hvert fald noget støtte og noget backup. Super fed ting. Regnbuefamilier. Ja, der har vi jo de her to fantastiske damer i studiet, og fortæller om, hvordan er det at leve i en regnbuefamilie, altså to damer, der er gift. Hvordan ser omverdenen på det? Hvordan ser de selv på det? Hvad er prisen været for dem selv? Og, altså, der fik vi jo nogle gode grin. Og, ja, det er... Ja, og jeg havde nogle fordomme og sådan noget. Der blev det sat pænt på plads og holdt op, hvor vi griner. Men der lærte vi også en masse. Ja. Og en, som vi ikke har fået på, det er jo, at vi har hedder også Pride, hvad hedder det? Colling? Ja. Hvad hedder det? Pride Parade, eller sådan noget hedder det. Et eller andet stil. Ja. Men det var simpelthen den der forening i Colling, der stod for det her med det her optog, og det er jo inden for alt det her med alle de her forskellige kønsidentiteter og seksualiteter og sådan noget, hvor jeg også fik spurgt meget ærligt om det her med, betragter du dig selv som en dame eller en mand og sådan noget, det her, hvad må man spørge om og sådan noget, fordi vi er så bange for at spørge, vi er bange for at krænke. Ja. Men de gør jo også en masse godt for en masse mennesker og for samling på folk og få dem til at føle sig forstået. Ja. En åbenhed. Mit liv som adoptivbarn. Det var jo hende, den ene fra hvad hedder det? Det fjernsyn, ikke? Eller blev hun filmet på DR? Jo, hun havde været med i en deres, hvad hedder det her? Sporløs-agtig. Ja. Hvor hun havde fundet sin familie. Ja. Jeg kan ikke huske, hvor det var hende. Men hun var jo i studiet her og fortalte, og det var hende fra regnbuefamilien. Og det havde kostet hende mange depressioner, det med at på trods af, at hun var super glad for sin danske familie, hun er vokset op med dem stort set næsten hele sit liv. Men hun... Uvidheden eller et eller andet. Altså følelsen af at være bortkastet nogle gange, der med sådan, hvorfor? Ja. Men hun havde jo fået svar på det, og sådan noget, en utrolig spændende historie. Ja. Vi havde også de her to tvillinger, som også var adopteret. Ja, eller, den har jeg lidt længere nede. Adoptionstvillinger. Ja. Ja. Var det tvillinger? Det var det, ja. Ja, det står der i hvert fald. Og det var endnu en fortælling om det her med hvordan er det at være adopteret? Det er voksne mennesker, som kommer i studiet og fortæller... Hvad de har haft af... Ja. Deres oplevelser med det, og jeg tanker, og de havde jo en anden farve og sådan noget. Altså, hvad har det betydet for dem? Har de følt sig udsat, eller whatever? Vi snakkede i hvert fald meget ærligt omkring tingene. Ja. Du er også god til at tale rigtig ærligt. Nogle gange, så koster det et rap over nallerne. At miste et barn til selvmord. Ja, det var en... Det var nok en af de seje, vi har haft. Det er ikke for at underkende nogen som helst af de andre historier, fordi alle historier er fantastiske, men den her, den var så svær. Den var også svær at lave. Ja. Ikke fordi de to damer her ikke var nemme at snakke med, men fordi, hold op, altså det er jo to damer, som har fundet hinanden på nettet, som begge to har mistet et ungt menneske, en teenager, til selvmord. Den ene, det var ud over en altan fra 5. og 6. sal, og den anden var et selvmord, ud foran tog. Og det er jo der, hvor vi fik snakket om det her med, hvordan kan man snakke om det? Ja. Fordi jeg sad jo også og siger, fortæl mig direkte, hvordan kan jeg fornærme jer? Ikke fordi jeg ønsker det, men fordi Gud var man bange for at fornærme dem. Eller sår dem. Sår dem. Ja. Men som de også sagde, spørg. Fordi vi kan de ikke blive mere sår, eller de kan ikke blive mere sår. Ja. Nej. Og jeg kan huske, at den ene af dem fortalte, det her med, at en uge efter, så var hun tilbage på arbejdsmarkedet, og hun fortalte, hvor bange folk var for at tale med hende, og det var sådan helt rystende, at faktisk så havde folk lavet, som om hun ikke eksisterede, så nærmest kiggede ned i bordet. Og nogen der går, altså hvis hun udgår, så var det noget med, at folk gik over på den anden side, fordi de simpelthen ikke vidste, hvordan de skulle håndtere det. Og hvis man ikke i forvejen er knust, hvilket jeg tænker, man de fleste mennesker der nok vil være, så hvis verden så også møder en på den måde, den var hård. Ouch. Ja. Men jeg synes, vi fik snakket virkelig dybt. Ja. Det blev faktisk to programmer. Der blev fældt nogle tårer herinde, og den var tof, men det er også en tof fortælling. Jeg har skrevet en bog hende ene, ikke? Jo. Ja. Min engel, eller? Jeg er medlem af den gruppe. Ja. Der hedder et eller andet med brev til min datter. Brev til min datter, ja. Virkelig. Det var så fint, ja. En tragedie. Mm. Men også at høre, hvordan lever man videre? Ja. How do you do it? Ja.
Og der var en ting i den der, der hedder, at det var så rigtig svært, det der med, at man hele tiden skulle sidde og sige, man kan ikke sige til de mennesker, det forstår jeg godt. Nej. Det kan man godt, men man kommer aldrig til at forstå, hvordan man kan kun gisne om, hvordan det må føles. Det kan man ikke sætte sig ind i. Nej. Det kan man ikke. Det er meget svært. Og god og spændende. Ja. Der er vi angst hos unge. Den havde vi så lige snakket om i sidste, men vi har haft. Jamen, det var sidste, og også ham den søde. Vi kan huske, hvad men det har nydeligt ansigt. Ja. Kalle kongen af kampsport. Ja. Det var en af de første. Det var en af dem, Puk redigerede. Ja, den det redigerede var det. Du. Ja. Og det var jo Kalle. Kan du fortælle mig om? Og ja, Kalle. Det kan jeg godt. Jeg tror jeg nok lige fik tæsk af ham ind i studiet. Nej, det gjorde jeg ikke. Vi var ude og prøvede det på gulvet. Ja, han havde jo han rejst rundt der. Jamen, han havde jo simpelthen oplevet så meget. Ja. Det var jo helt vildt. Ja. Altså, i ham der var der jo næsten 60 historier. Ja, det var helt vildt. Altså, hvad den mand ikke har oplevet, altså det, han kan holde foredraget i 20 timer. Og han hjælper også nede i Folkehuset. Nede i Folkehuset, hvor han har... Noget. Jamen, er det ikke sådan noget, er det sådan noget meditation? Meditation, ja. Jeg er ikke helt sikker på det, men... Det tror jeg, det er. Nej, det vil jeg ikke sige. Det mener vi da, Kalle, han har. Ja. Han er også en kanon. Ja. Hvad hedder sådan noget? En livmand. Livsjæl, ja. Ja, en mand, der har oplevet så meget. Ja. Altså, det var lige for karate, han havde ikke også for bokser. Det var simpelthen så mange ting, Kalle kunne. Ja. Altså, men han havde jo sorte bælte, tror jeg nok, i karate. Og ja. Han fortæller om det her, men kampsporten blev jo også bare til en brøkdel af den her fortælling om Kalle. Ja. Som også deltager i Folkehuset og gør så meget godt for andre mennesker og hjælper. Og en super interessant gut. Mm-hmm. Og det redigerede du på? Den redigerede. Der var der to programmer i. Ja. Fordi der var så meget fortælling i Kalle. Ikke for at sige, det var der ikke de andre. Men nogle mennesker har så meget på hjertet. Så nogle gange så vælger vi at trække den og sige, okay, det skal vi have med. Ja. Så er vi John Schmidt. Og Kim Lambert. Hvad havde vi lavet der med... Kim, det var fordi... Altså John, det var den første, som jeg studerede. Men Kim... Det var jo Kim Lambert, hvor vi var nede i gågaden og fortalte om det her, at det var Kim, der fortalte om, fordi jeg har jo ikke så meget viden om historie, men han fortalte om det her med... Det var du selv ude i marken. Det er svært. Ja, altså, det er svært. Mega svært. Ja. Men jeg siger også til Kim, fordi han er jo så historievidende, så man sådan helt sidder og tænker, goddamn, kommer jeg til at virke dum, men så ved vi jo noget andet til end Kim, end du gør. men historievidenskab, det har han jo virkelig meget omkring. Vi var oppe og interviewede ham på slottet. Ja, det var også noget af det første, vi lavede. Ja. Det var med min telefon, tror jeg. Det var der, hvor vi prøvede med telefonen. Telefon, ja. Men der var også noget der, hvor han fortæller om det her med nede ved Sønderbro, og hvem der kom ridende. Jeg kan ikke engang huske det. Der, fordi, det er spændende. Ja, for jeg sagde til Kim, hvis vi skal lave det program her, så jeg kan ikke engang stille et spørgsmål, så skal du skrive dem til mig, eller os. Så stiller vi os bare tre forskellige steder, og så fortæller du derudfra. Det gjorde han. Ja. Og du behøver jo overhovedet ikke at trække Kim op, fordi han det er jo bare at stille ham et sted, og så er han jo... Så er han i gang. Jamen, altså, og Kim ligner jo en fra gamle dage. Han ligner en fra de her Morten Kork-film med cykelstyrs årskæg. Så han er skidegod til at fortælle sådan noget. Han er god. Ja. Og så er han jo danselærerens søn. Og har skrevet de her bøger, Hvide Ørn og alt det her. Jeg tror, han skrev to eller tre bøger. Også den danselærerens søn. Ja. Så hvis man er interesseret i historie, så... Han kan anbefale sig. Synes jeg, at han underviser også op på... Det gør han ikke. Han er jo rundviser op på... Han er rundviser op på Koldinghus, ja. Ja, jeg ved ikke, om han stadig er det, men det tror jeg, han er. Han er massør også, ikke? Jo. Ja. Anna Massus. Ja. Yeah. Så en dygtig mand. Så har vi Claus Livsvejviseren. Ham har vi haft mange oplevelser med. Ja, det har vi. Claus er vores gode ven. Mm-hmm. Og jeg tror, vi har lavet måske fire udsendelser med ham, fordi han har også bare så meget på hjerte. Og han ved så meget om den her, det er sådan meget den her åndelige verden. Ja. Og der er jeg jo nogle gange lidt skeptikeren. Ja. Og det kan han godt forklare. Ja, men jeg siger også, jeg går ind med et åbent sind, fordi jeg har der med, at jeg tror ikke på så meget mellem himmel og jord, det har jeg ikke lagt skjul på. Men det er fedt at prøve at være åben omkring det. Ja. Altså, hvad har vi prøvet der? Det har jo været lige fra tarotkort til... hans kæmpe stol, han havde i studiet. Altså, der skete noget, det er så lige, Claus, den skal du lige have den her, fordi Claus, han kommer jo ind, for vi sidder her i studiet og venter på Claus, og så kommer der er sådan en lang gang her til studiet, kommer sådan noget, hvor jeg tænker, at taget ved at falde ned. Det var det så ikke. Det var Claus, der kom. Han er jo ikke en høj mand, Claus. Men der var et skræmmende bunke. Han er en stærk mand, fordi han havde en kæmpe stol med. Han kom simpelthen med sådan en trostol i guld, han selv har konstrueret i kæmpe træ. Halløj, den kommer han lige slevende med. Ja, ja. Den havde han lige i bilen, hvad jeg siger. Så har han en stor bil. Mm. Og der var det her med den her stol, altså man ligesom følte, der gav det her ekstra. Ja. Det prøvede vi også. Ja. Mm.
Og der har været på sådan sjælerejser og på drømmerejser. Og vi har været vidt omkring, og det der med at kontakte nogen og se noget spirituelt. Yeah. Jeg tror ikke, vi er færdige med at lave udsendelser med Claus. Altså, der er mere i ham endnu. Jeg tænker, han kommer med noget. Ja. Ja. Ligevægt. Det ja. Er også... Det er jo den her... er det sundhedshuset? Ja. Ja. Men de her... det er jo en fantastisk ting, det der med, at det der med, at enten være overvægtig eller undervægtig, eller synes, at man har nogle kilo for meget. Mm. Men det her med, at... Hvad er psykologien bag? Altså med at forstå, hvorfor bliver man ved med at overspise? Ja. Eller hvorfor underspiser man? Hvorfor bliver man anorektiker? Eller hvorfor bliver man overvægtig? Og sådan noget. Fordi den klassiske fortælling er, gå hjem og tab dig. Eller spis noget mere. Drik noget fløde. Ja. Spis noget avocado. Mm. Den er vi ligesom vokset op med. Men der er jo en grund til, at man gør det. Jeg har jo selv det der med at overspise. Det er trøste. Jeg trøster mig selv, hvis jeg synes, at det... jeg har spist chokolade hele ugen. Ja, det, hvis livet går lidt imod, så kan man komme til at bruge maden. Ja. Som en... en hyggeting. Ja, og det er gud, hvor er det dog hyggeligt. Ja, det er mega hyggeligt. Ja. Altså, da jeg var yngre, der havde det modsatte problem. Der var jeg sådan for tynd. Nå. Og havde det der med, hvor folk nærmest sådan kiggede på mig og sådan... Skulle du ikke... Ja, jeg synes faktisk, det var så irriterende, når folk sådan kommenterede på det og tænkte, hold op. Det var ikke noget, så det var men der er de jo til at hjælpe os, hvis man har noget. Ja, og det er for alle det med, hvad er... Altså, det er jo grupper, de laver op i sundhedshuset. Ja. Ja. Hvor man kommer op og får støtte i sådan en gruppesamling i forhold til, hvorfor gør vi det her? Hvorfor? Hvad er psykologien bag det? Hvorfor tænker du, som du tænker, når du spiser den? Ja, og hvilke teknikker kan du bruge til at, ligesom at få... De har i hvert fald nogle super gode fif, så ligevægt hedder det, og det er sundhedshuset. De har mange ting, gode ting op i sundhedshuset. Det har de. Nå, nu har vi her. Så er vi syg i Kolding. Det er også sundhedshuset, er det ikke det? Nej, det er det ikke. Syg i Kolding er en gruppe, jeg fandt på Facebook, hvor det er, er det ikke Birgitte Sysot? Jeg kan ikke udtale det. Birgitte, som, og der er flere i det, men det var Birgitte, vi havde i studiet. Jeg tror, vi havde mere. Jeg kan ikke huske det. Jeg kommer til at blande sammen. Ja. Men Birgitte og en af søde kollegaer var. Og det er en Facebook-gruppe, hun har lavet. Mm. Og det er for alle mulige folk, der er på pension, førtidspension, flexjob og sådan noget. Og der er Birgitte altså sådan en, som har fanget den her med, der sidder i klientel. Det var det der med det flexjob, det der var så bøvlet at læse, og hvad man kan, og dit der er så mange regler rigtigt. I systemet og sådan noget, og Birgitte, det er bare sådan noget, nu skal du høre, kan det er bare hjælpe hende, ja. Ja, det er rigtigt. Og det er simpelthen en Facebook-gruppe, man kan finde på Kolding. Mm. Og man kan også med Birgitte, Ang Face. Mm. Hun er sød til at lave sådan noget, hun er bisidder i forhold til, hvis man har brug for det. Mm. Og det er, hvis man ligesom føler sig fanget i systemet, fordi hun kender simpelthen mange paragrafer, eller så kender hun nogen, der kender dem. Ja. Så hvis man sidder der med et problem i forhold til, altså jeg har faktisk lige læst inde på deres gruppe i dag, ellers var det i går, at en skrev tak til Birgitte derinde og skrev, nu har jeg kæmpet i, så er det 5 år, for at få en førtidspension, og efter en samtale med Birgitte og et møde, eller 2 møder eller sådan noget, jeg kan ikke huske det, tilkendt. Ja. Så jeg kan ikke sige, at Birgitte kan trylle, men hun kan dele duen dyt med nogle ting. Ja, hun kan reglerne. Ja, og hun er også en rimelig ro kvinde. Mm-hmm. Hun er ikke sådan lige slået. Nej. Så en dygtig dame og en tydelig kollega. Hun er sikker på, hun havde en med i studiet. Nu har vi mødt så mange mennesker, så... Ja. Helt ordentligt også. Ja. Madhjælp, Kolding. Ja, og det var de her 2 damer. De var damer. Også søde, ja. Der har det her... Det er jo harde. Ja. Hvor folk kunne komme ud og... Hvordan var det, de fik... økonomi til det? Var det sponsoreret? Donerede? Nej, jeg tror simpelthen, de henter sådan noget mad, der er lige på græns. Er de fint, hvis det betyder? Og så kørte de ud efter det, og så delte de det ud derude. Så havde de om, jeg kan ikke huske, det var. Det var anden søndag eller sådan noget. Var det søndag? Ja, tror jeg. Nå, vi kan ikke helt huske det. Men så skulle man køre ud, og det vil sige, at så sørgede de for, at folk fik nogle poser med. Ja, man skulle så på en måde dokumentere det, fordi de ville ikke have det blive misbrugt, at folk bare kom fedt og kusine. Altså, det skulle fungere ordentligt, sådan at folk fik den her hjælp. Men Man skulle have et behov, altså, og man skulle ikke bevise, at man var specielt færdig eller noget, men man skulle have et behov. Ja. Og så kunne man køre ud, og så havde de jo lige fra morgenmad til mælkeprodukter, til kaffe, det til... Det lidt blandet godt. Ja, brød, kød og alt sådan noget. Så man kunne være en støtte til folk, som... Nu er vi jo ramt den her tid, hvor alting er steget. Ja. Hvor man læser om rigtig mange folk, der tænker, at det kommer vi til at kunne mærke alle sammen, medmindre man er mega milliardær. Mm. At de sagde i dag i radioen, at det på årsbasis kommer til at koste 22.000 mere, fordi
produkter, vi køber for en almindelig børnefamilie. Ja, det er altså også mange penge. Og så, hvis det kun er det, man køber, på tænk på, det er strømmen og alt det der. Ja, plus strøm, el, benzin, alting. Så, og det er jo ikke fordi, at de kan jo ikke hjælpe alle, men det lød ikke til, at de manglede noget. Men det kan være, at der vil komme flere og flere derud. Mm. Vi vidste ikke, det eksisterede. Nej, jeg vidste godt, der var noget madhjælp, men jeg vidste ikke, at det var sådan, det fungerede. Nej, det var et super fint koncept. Ja. Og de manglede også frivillige derude. Ja. Og det gør de jo generelt mange steder. Ja. Ja. Det er få steder faktisk har fået at vide, at de ikke mangler frivillige. Ja, det er få steder. Ja. Men det er igen. Man har bare travlt også. Jo. Men der havde jo boblebær, dem du har lidt svært ved at udtale. Boblebær? Ja, for den her, det var lidt en boblebær. Jeg siger, det er fordi, jeg har altid sagt en boble, men det hedder en boble. En boblebær. Der kan man jo søge frivillige, og hvis man... Ja, der kan man lave en boble. Søge alt muligt derinde, ja. Ja, det må vi næsten lige have besøg af. Ja. Jeg tror ikke engang udsendelsen er sendt nu, men det kommer til at være sådan. Det kommer nemlig. Og der vil besøge en bruger, og en af dem som fra Kolding Kommune, som stod for... noget af det her boblebær-konceptet, eller hvad vi var med til at få det op at stå. Og få det op at køre, ja. Mm. Og boblebær, kan du fortælle, hvad det er? Det er sådan et forum, hvor man kan finde folk med sine interesser, eller små problemer, eller hvad det nu kan være. Så kan man søge i et søgefelt. Man kan søge under temaer og hvad hedder sådan noget? Det hedder... Emner og temaer. Emner, ja. Og det er jo lige for, hvis du mangler en at træne. Mangler en med, eller... Ja, eller bankbord. Løb en tur med, eller et eller andet. Så kunne man søge dem derinde. Det var faktisk rigtig fint. Ja, og en vis ærlighed omkring det her med, at jeg har været og kigge på boblebær. at folk skriver sådan direkte noget med, hej, jeg lider angst, hej, jeg har PTSD, og hej, jeg vil gerne strikke, jeg har lyst til at ses en gang imellem, ikke hver dag, og kan vi skrive sammen? Altså, der er mange. Og der så fik vi så snakken om det der akavthed, hvis man ikke lige har et match, eller hvad man kan sige. Det hedder ikke match, det lyder for Tinder-agtigt. Ja. Men det der med, hvis man ikke lige har kemien, eller det bliver for akavt, så hvordan man lige fik den sagt på en pæn måde. Ja, så det fik vi snakket lidt om. Præcis. Mm-hmm. Og der var ingen aldersgrupper. Jeg tror, det var ned til noget med 14-15, jeg kan ikke huske det. Og så var der en eller anden på nogen 90 derinde, tror jeg. Ja. Så der er også ret mange ældre, der har gavn af boblebær. Så sidder man og føler sig alene, fordi det handler jo tit også om ensomhed, eller skal søge noget frivillig hjælp. Ja, foreninger, frivillige. Ja. Eller bare mangler en ven, eller nogen at snakke med. Eller... Ja, det var faktisk rigtig fint. Ja, så det er både en app, men det er også noget, man kan finde på sin computer hjemme. Ja. Boblebær hedder det, hvis man sidder hjemme og tænker, gud. Det kunne man da en til at godt. Jeg mangler en til at gå tur med hunden, eller... Eller. Det var det, hvor jeg spurgte, hvor sætter man grænsen? Fordi hvad hvis jeg skal have min have ordnet, kan jeg så bare søge en og sige, hov, fordi det der med, altså... Men det kan man vel godt? Så finder man det bare ud af det indbyrdes jo. Ja, men som... Altså, det skulle være uden økonomi i land. Ja. Men det skal være noget med, at man ikke siger, nå, okay, og så tager du lige næste weekend igen. Altså, det skal være med måde, hvor det hedder, jamen, jeg interesserer mig for have, vi kan godt kigge på dit rødbedebed, eller... Det finder I bare ud af derude. Ja. Men et fedt koncept. Mm. Det jeg har oplevet, det er, at man begge to egentlig godt kan mærke det. Umiddelbart har jeg ikke været udsat for, hvor det kun har været envejs, hvor for eksempel jeg kun har følt, at det ikke har fungeret. Jeg har egentlig oplevet, at det begge veje har enten fungeret eller ikke fungeret. Mm. Og så har man simpelthen taget snakket om det og snakket om, at vi er simpelthen forskellige i øst og vest, og altså, hvor man nu er med sine interesser og sådan noget. Og så simpelthen bare, jeg tænker sådan at stå ved det måske. Mm. Men det er jo det med, det er jo frygten for mange mennesker for at såre andre mennesker også. Ja. Fordi hvem kan lige få at vide, der hedder, vi tog ikke, vi har ingen kemi. Mm. Fordi så begynder man sådan, nå, hvorfor har vi ikke det? Altså, hvad du kan lide ved mig? Så kommer usikkerheden. Ja, og man mennesket. Er god nok også måske. Ja. Hvad er der galt med mig? Altså, så kommer den jo for nogle mennesker, ikke? Men jeg tror også, at vi skal blive bedre til, som jeg siger, at ture sig til og fra. Det er jo blevet en verden, nu ved jeg godt, at altså, man skal ikke sammenligne boblebær på nogen som helst måde med datingmarkedet, men det er blevet en verden, hvor ting går tæpt. Mm. Og så kan vi godt lade være med at spille tiden måske på det her med, at selvfølgelig skal man måske lige give en chance, og lige på at skrive et par linjer ekstra, men måske at blive lidt bedre til, og som du siger, du kan være meget kontant og få sagt, god dag. Jeg tænker ikke lige, at vi har så meget til fælles. Altså, det er okay. Men det er sjovt, du siger det med, at alt skal gå så tæt.
der ser jeg det lidt på en anden måde måske, fordi det er så nemt i dag at bare at finde en ny veninde, eller finde en ny kæreste, eller et eller andet. Altså måske undersøge lidt mere, blive lidt mere nysgerrig på den person, man mødes med. Mm. Og ligesom, altså, i stedet for bare det overfladiske, men ligesom forsøge en ekstra gang, i stedet for at sige, nå, men vi kunne ikke lige passe det bolognese begge to, men så fungerer det ikke. Altså, jeg ved det ikke. Men, jeg ved, hvad yeah, ja, altså et eller andet, ikke? Altså simpelthen prøve at blive nysgerrig på den anden, og se, om man måske kan mødes på en eller anden måde. Og selvfølgelig kan man ikke det altid, men giv det et skud. Spring ud i det. Så er vi Villy Søvndal ellers. Så ja, det var min første sådan interview med en politiker. Det var min første interview med en politiker. Jeg siger det lige igen, fordi jeg ved, at den lyder, den siger i højtaleren. Er der en telefon, der ringer? Min. Og der, jeg kunne godt, ja, jeg kunne godt mærke med Villy Søvndal, det interview, vi lavede med ham, som egentlig var den sådan, første politiker, vi havde i studiet sådan, på den måde, hvor det var et decideret interview omkring Villy og Villys liv. Og, jeg kan godt mærke, at det der med, at man sidder og interviewer folk og sådan noget, den her ærlighed, jeg kan godt mærke, at Villy ved godt, hvad man skal. Altså, han kan godt tænke tre skridt frem, hvor jeg måske kan tænke to. Det kan de. De ved godt, at næste gang så spørger, fordi at de er så toptrænede, de her politikere, som har været i det større show. Så de ved godt, hvordan at de ikke ryger i nogen fælde. Ja. Og jeg havde ikke lagt fælder ud overhovedet. Jeg sidder bare her sådan og spørger sådan helt blankt og lige til. Så, helt ærligt, ja. Men man kan mærke, at der er træning i det her med hvordan, how to do it, så man ikke kommer på glat is i forhold til sin politik. Ja, ja. Det skal man jo også, det er jo hans arbejde. Ja, men det kunne jeg godt mærke, det var sådan en eller anden form. Jeg fik sådan en hel tid på at læbe, og jeg tænkte, huha. Fordi den her toptrænethed er der. Ja. Og det er ikke for at degradere andre mennesker, men det er fordi, vi lige kan et eller andet i forhold til det her politik. Og det kan de fleste politikere, som har været i faget i lang, lang tid. De får nogle kurser og alt muligt input om, hvordan man, how to do this. Men ellers har vi jo haft ret mange politikere. Vi havde den der øljulekalender, hvor vi lige kørte dem af på 2 dage. Vi lavede en øljulekalender på en weekend, på en, jeg tror det var fredag aften, vi startede med at stille anden. Ja. Og så lavede vi den lørdag og søndag. Og det var 24 afsnit med 12 politikere og Arne fra Arne Pensionen og alle mulige kendiser. Der var det ikke også, der var studieværter, men jeg sad i hvert fald og styrte mest. Du var på et par timer og hjem til. Hold da op et crazy show. Altså, det var jo både sjovt, spændende og stressende, og Der var nogle politikere inde, men dem snakker du så ikke så meget med. Da vi hilste på dem og sådan noget, og dag, hvor de skulle stå og banke på, alt det her, hvor vi lavede det her nisseværk her, men jeg skulle redigere det bagefter, og jeg sad jo hele november, altså næsten non-stop dag og nat, for at få de her 24 afsnit færdigt. Det er altså ikke nemt at klippe. Nej, for jeg skal både lave intro, jeg skal... Morten Husted var så sød at lave... hvad var den her? Øl og mere øl. Melodien til. Fordi der er alt det her copyright. Og nej, altså... Ja, nå ja, så fik vi en sang der, eller? Ja. Ja. Men hold da op. Sikke noget. Nå. Vi var igennem det der med øljulene. Ja, så havde vi Claus Minkavler. Ja. En kollega til mig. Ja. På Timo her. Det var... Han havde haft en minkfarm, hvor han måtte køre det ned og så starte nyt erhverv. Men det er der vist flere, der har. Det var faktisk også en spændende historie. Ja, og hård, fordi altså, det var, han kendte jo mange og kendte altså, minkavl. Det har været hele hans liv, ikke? Jo. Det er jo sindssygt. Altså, det var en af de barske også. Ja, og han kendte folk, der havde begået selvmord og virkelig var gået ned med flaget. Mm-hmm. Altså, det var jo simpelthen omfattende, men han super. Han tog alligevel med at oprejse pande, det synes jeg. Ja, det gjorde han. Han er sej. Men han var også inden først at fortælle om bagsiden af medaljen. Ja. Og det her med de her lovede penge, som... Jeg ved ikke, hvad der er til de penge. Det er der vist ikke nogen, der ved. Nej, men det var en rigtig fin og en meget ærlig fortælling for den her gut, du kendte, som bare kom ind og fortalte ærligt, hvordan det føles. Ja. Og hvad, altså ikke bare ham, men også hvad med familien. Ja, det var jo dem alt. Simpelthen så omstændeligt, det der er sket. Ja. Det rullende folkekøkken hus. Folkehuset? Ja, ikke folkekøkkenet. Folkehuset, det er jo med Helle. Ja. Og hun er jo simpelthen... Alle tids helt. Ja, hun er jo en ildsjæl. Hun er jo bare en ildsjæl, ja. Og hun gør jo simpelthen så meget for mennesker, og jeg ved ikke, hvad der sker nu, men jeg mener, dengang, der holdt de til op i Emanuelskirken. Det ved jeg ikke, de stadig gør. Nej, der har været noget med noget nye lokaler, men jeg ved ikke, hvor meget det er blevet til. Nej, ikke. Men i hvert fald,
Hende må vi snart have hende igen. Ja, altså fordi Helle, hun gør så meget. Hun laver arrangementer hele tiden, og ja. hun er terapeut, tror jeg nok, og hjælper folk på kryds og tværs, ja. Og det der med et folkehus. Super fed idé. Ja, det er altså, det er ikke fordi, at Helle har fået idéen. Et folkehus eksisterede også sikkert i gamle dage. Men det der med, at et sted, hvor folk samles. Mm. Og vi snakkede meget om, hvor... jeg husker, hun søgte, hun gerne have en bus også, der kunne køre rundt. Ja. Det var rigtig fint. Ja. Men jeg ved ikke rigtig, om det lykkedes. Men vi snakkede om det der med... På det tidspunkt, der tror jeg, Mungo Park, eller det gamle bibliotek, var lukket ned. Ja, det er rigtigt. Ja, det der med, at det kunne ligge lokalt, sådan, hvor folk kunne virkelig komme ind og bruge det sted her. Ja. Og der er jo mindfulness, og der er alt muligt ting, og der har synkt sammen, og super spændende og menneskelig. Mm, altså, helt ned på jorden. Ja, støtte og ja. Samvær og hygge. Det er bare hygge. Ja. Ja. Mm. En snak om frihed, det må være Henrik. Det er Henrik, fordi ja. Jeg har haft... Altså, Henrik glæder jeg et program med, hvor jeg var op, det var sammen med en af de her Danmarks Radiodamer, der kom og besøgte os. Der kom to Danmarks Radiodamer og besøgte os, og så ligesom så, hvordan en lokal tv-station var. Mm. Og så skulle vi jo finde noget film uden, og det var mig med et håndholdt kamera. Det var nødt til at være sådan. Yeah. Og det var ved busstoppestedet, for jeg havde jo tit set den her gut, der sad ved busstoppestedet, og tit tænkt, hvad er hans fortælling? Altså, alle har jo en fortælling. Mm-hmm. Men hvad er hans? Og jeg går jo bare op og næsten smækker kameraet i hovedet på Henrik. Og siger, dog, må jeg godt interviewe dig? Jo, altså han har jo den her bramfri, hvor han godt kan lyde sådan lidt rå nogle gange. Men Henrik, han er også en blød mand, og han er en sjov mand. Altså, jeg snakker jo stadig, jeg snakkede med Henrik i går i en time. Mm. Vi har jo udviklet sådan en form for et venskab, hvor vi ses jo ikke, men vi taler sammen i telefon, og det kan være politiske debatter. Eller verdenssyn. Ja. Og Henrik, han går meget op i frihed. Det gør jeg også selv. Men Henrik, han er over i det der helt anarki, hvor man skal være helt, altså næsten helt frit. Og siger, det er en fed tanke, men... Der er jo også nogen, der lige skal holde... Hold da op. Hold da op. Party. Ja. Ja. Altså, og vi får nogle fede debatter. Jeg lærer meget Henrik om verden, om grundloven og ting, og så er hvor jeg tænker. Altså, og han lærer nogle andre ting af mig. Mm. Og det kan give nogle fede debatter. Ja. Og han fortæller også om det med at have været kriminel, og hvad det har gjort for ham, og at mange folk tror, han er hjemløs, fordi han sidder på den der bænk der, men han oplever også mange ting, holdt op for at møde mange mennesker. Ja. Og det med at være alkoholiker, og han siger, det vil han jo nok altid fortsætte med at være. Meget, meget ærlige fortællinger. Mm-hmm. Meget rå fortællinger. Ja. Ja, det er helt vildt. Det er en helt anden verden. Ja. Han er absolut ikke dum, Henrik. Ja. Han kommer fra sådan en super veluddannet familie, hans mor er advokat og sådan noget. Det er, man kan godt gifte og tænke, nå, så kommer du måske fra et eller andet, hvor folk var, hvor det var helt galt og sådan noget. Ikke? Det kan jo godt være, der har nogle ting der, det ved jeg ikke. Men han har nogle spændende fortællinger. Ja. Ja. Ham har vi også snakket med nogle gange. Ja, og han har været i studiet også bagefter, ja. Ja. Thank you.
i forhold til musikquiz. Når I laver musikquiz, hvad I har ringet mig en gang, men jeg kan ikke huske, hvad det er. Altså, det var vist Hint. Er det Hint, der har nogle... Nej, hvad var det for en spil? Altså, jo, det var Hint, hvor de havde et eller andet, også med musik. Så fik man sådan en lille, altså et eller så to fik man bare lige noget strofe eller et eller andet, en sætning, ligesom vi laver, hvor man så skulle videre på den. Eller skulle man synge en sang baglæns også? Baglæns, det kan man ikke. Altså, nej, så står det. Nå. Tror jeg nok. Kan vi vide, om det giver mening? Vi har jo gjort det på vores telefoner, hvor altså, man kan synge, og så kan du vente på repeat den, ja. Og så spille den, og så skal man gætte, hvad sangen er. Det er altså svært. Men det er sjovt. Det er meget sjovt. Og det giver nogle rigtig gode grin. Ja, det gør det. Mm. Vi har prøvet det bare med at sige, hej, mit navn er. Ja. Det bliver så det lyder som forlæns og baglæns, eller den ene af dem. Men det er faktisk ikke så nemt at lave en musikquiz. Altså det med, vi har hørt forskellige numre, og det er jo det, der er sjovt. Men det er sjovt måske også at tage fra samme generation. Der er vi også næsten, cirka. Ja. Men det er svært, man lige tror, at lige sidde og finde på sådan en musikquiz selv. Ja. Fordi man skal have nogle... Fordi vi ved ikke helt, om svarene er rigtige, heller dem, vi har. Fordi nej, og sådan noget med årstal, det kan jeg slet ikke finde rundt i. Altså, når man hedder, hvilket år vandt, og hvem... Altså, det kan jeg slet ikke. Min veninde, hun har lavet den sindssyge musikquiz den ene dag. Det var nemlig, hvilken sanger det var. Ja. Hvilken årstal det var. Det er der bare nogen, der har printet fast. Det var helt... Det var ikke rigtig godt. Men sig mig engang, tager jeg fejl, hvis det var i år 2000, brødrene Olsen vandt, eller var det 1999? Det var noget af den stil, hvor jeg tænkte, nej, det var da sådan en ret epoke. Der var noget med, nej, fisk, jeg ved det ikke. Det kan være, at det kommer til at stå her. If we're lucky. altså, årstal, det flyder væk for. Ja, men jeg er heller ikke god til det. Det skal være et eller andet, hvor man ved, at det var det år, man blev udlært, eller født, eller et eller andet. Eller. Præcis, man skal have noget forhold til, i forhold til. Nu nævner jeg så for dig. Nu skal du så prøve at se. Nu får du et hint. Mm-hmm. To mænd. Og så må du gerne sige mere, hvis du har flere hint. Jeg ville sige to mænd på et bord, men det var helt forkert. To mænd på et bord. To forløsninger. Ord. Og et ord. Og et ord. Then we're going dirty. No. To mænd. Godt skæg. Nå, det er... Ja, Brød Olsen. De er ikke danskere. De er ikke danskere? To mænd, gråt skæg. Ikke danskere. Ikke danskere. Det er 12 spørgsmål til professoren. Ej, jeg synes godt nok, det er svært. Okay, solbriller. Er det sanger, eller hvad? Wham? Nej. Er de nu døde, eller er de live, eller? Jeg tror, de er live. Jeg er ikke helt sikker. I think so. I slutningen af deres navn er top. De står begge to med en guitar. Og solboller og langt godt skæg. Er de tre? Sæt top? Ja. Er de tre? Sige top. Nej. Er de ikke tre? Nej. Så er det måske trommeslager i baggrunden, men det er de der to gutter, der står med de her, hvor de kan køre rundt de her guitarer, står de, og det er sådan mega fint. De var ved Jelling sidste år. For, ja, var jeg de kan det? Ikke finde ud af det. Det er det, jeg sagde. Jeg havde Henrik i studiet, siger, i bund og grund, Henrik, så siger jeg, så er de jo så, altså, så uigenkendelige, så de er jo sindssygt smarte, fordi hvis de barberer sig og tog solbrillerne af og sådan noget, du vil aldrig vide, hvem der er. Nej. Det er sådan lidt ligesom gulddreng. Altså, man siger, de kan jo købe sig deres privatliv også ved at gøre det på en måde. Altså i bund og grund, så kunne man sætte en hver sådan lidt mand ind, og så you wouldn't know. Ja. Det der er sindssygt nemt. Altså, jeg spiller flere steder i verden på samme tid. Det er slet ikke det, man kunne se. Det er bare været det er sjovt. Jesper Klein, og han lever ikke mere. Jo, Jesper Klein lever. Det er faren. Hvad var det faren hed til Jesper Klein? Sønnen hedder Sebastian. Ja, Jesper Klein lever. Ja. Det var lige sådan en med ledetråd. Kan du en? Jeg synes, det var meget, meget svært. Men du vidste, hvem det var? Ja, men på, jeg var på fjerde, også... På fjerde eller femte? Eller tiende? Nej, på fjerde eller femte. Fik... Nå, okay. Havde du den faktisk? Okay, det var jeg faktisk god. Skal jeg sige en til dig? Ja. Okay. Hvad skal jeg så sige? Skal du ikke spørge? Jeg skal bare sige... Okay. Skal... Dame? Det... Fra Danmark? Nej. Så er det sådan en international sanger? Ja. Inde. Lever endnu? Ja.
ung? Nej. På vores alder? Ja. Det er ret bredt, ikke? Lyshåret? Eller mange forskellige? Ja, ja. Mange forskellige. Mange forskellige. Lidt i gang? Altså, hvordan er det noget yngre også? I hvert fald, som jeg husker hende. Ej, det er fordi, som Lady Gaga, altså, når man siger, hvad farve har hun, altså, det er jo lige fra brun til lilla til lysort og hvidt og øl. På samme tid. På samme tid? Det er i hvert fald, hvad jeg husker. Det kan jo godt være, jeg husker forkert. Altså, om den her person, vi taler om hun, der har mange farver på samme tid. I 80'erne. Der har mange hårfarver. Altså, jeg tænker på sådan en rainbow. Ej, du bliver altså nødt til at spørge, fordi jeg ved, at jeg bliver faktisk ikke til. Cindy Lauber. Nå, ja, jeg kender godt. Kan det ikke rigtigt, hun havde en masse jo, regnbue... og pink og alt muligt lidt gul og sådan. Jo, jo. Hende kan jeg godt huske, at hende hørte jeg meget af. Ikke? Men billedet kom ikke ind. Madonnas alder også. Var det ikke nogenlunde jævne eller hvad? Hun var i hvert fald med den der World Peace song, den der We Are The World. Ja, det er rigtigt. Ja, den der var den her lille sang, der, ikke? Der var fed. Ej, jeg fik gode sønner, jeg så den. Okay. Alle de her store sanger. Ja, det var vildt. Ej, jeg elsker den. Der var Stevie Wonder også med din mors hit der.